Karisma. Karisma er navnet på et værtshus, der lige har åbnet her nede i byen. Ja, det er en valgklub. Goddag, er du hjemme? Men chef, er du ikke bange for, at Severin sender sin gorilla herover og banker dig til flugtflæsk? Nu skal du ikke stå og sige, hvem der er, der har løjet, eller hvem der er, der ja. Blæ. Nu skal du ikke stå og lyve om, hvem der er, der har løjet her. Hvis vi stod. Der bliver halvnegotinskab. Ja, det er også den, man ryger sig til, ikke? Jamen, det er sådan, så jeg kan mærke det. Jeg begynder at ryste af den. Fuck. Okay, vi prøver. Hvad så, boss? En mand skal holde en sund og konstant overvågning. Jeg vil lidt efter, jeg står der i spejlet. Jeg vil lidt efter, jeg står der i spejlet. Daniel! Daniel! Hvad helvede hun har kan det, men... Okay! Jeg hedder... Hæv dit nummer, så står nummeret nede der. Lot! Okay. Men jeg tror, jeg vil tage ind og besøge ham igen, fordi han har manuskriptet til min taske. Nej. Okay, jeg tager meget gerne derfra. Ja. Men jeg tror, jeg... Men... Ej, måske... Fortæl mig så, når jeg kan træffe ham, eller skal jeg kalde Jens Clausen igen? Nej. Nå, nej. Jeg tror, det er tid, du går nu. Det er rigtigt. Ja. Hold da fuck. Act like it. Gå nu væk, så. Så er det pæmme, det er pæmme. Så skal jeg bruge saftevand i stedet for. Det kan være sådan godt at mærke det. Så skal vi arbejde i morgen. Ja. Og værsgo. En gang til, den var lidt for kort. Okay. Okay. Ja, det var lidt for soft kort. Lad os prøve det. Okay, jeg synes, det lyder godt. Der sker ikke noget. Okay. Jeg har fået besked fra Katten. Min telefon er punkteret. En smil var brudt sammen med den her sæde bølle. Fik du den? Ja, ja, det er smil. Okay, jeg tror bare, det er ramme alvor. Min telefon er punkteret. Fuck, mand. Det bliver jeg ned af. Det er jo tørt på dig. Okay. Okay, vi tager den. Ja. Jeg har fået besked fra Kathy. Hendes telefon var brudt sammen. What? Okay, vi tager den bare herfra. Kathy! Kom bare sådan. Og... action! Hallo! Jeg satte en af mine hjælpere til at holde øje med Glückmann, og hvis noget gik galt, så skulle han rapportere til mig. Er der mere, du vil vide? Afsnit! Ja. Du siger så meget. Tåbelige kvejpander! Ingen rør sig! Det er ikke Glückmann, det er Glück. Hvad fanden er det? Jeg har slet ikke noget.